Ja, her ser vi så nogle fine kaktusser. Enormt store hernede. Og der har vi nogle frugter her. Men man skal være nede rigtig forsigtig, fordi de har sådan nogle små nåle, som stikker ganske forfærdeligt. Men jeg ved ikke, om I vidste, at finkaktus, den kan man faktisk godt spise. Og den smager faktisk godt. Den smager af ærter. Og dejligt saftig og fugtig. Vi optager. Som vi kan se her, så de er dejligt fugtige indeni. Og det man så skal gøre nu her, det er at skrælle den. På samme måde som man gør med et æble for eksempel. Se. Det her skal man skære af, fordi det er sejt. Man kan godt spise det, men det smager ikke godt. Ja, så er vi klar. Og så skærer man bare stykkerne af her. Og så kan I se. Det smager rigtig lækkert og meget, meget fugtigt. Ja, min smagen er meget mandet om ærter. Bare meget mere fugtigt, som I kan se. Så dem kan man altså sådan spise, så man skal ikke være bange for at fare vild i ørkenen, hvis man bare har sådan nogle planter i nærheden. Så. Bare lukken. Her ser vi så bananpalmer, og de er jo pænt store. Der er en hernede, der har bananer på sig. Se, der er en på en plant, en blomst. Ja. Skal have en vis alder før, at den kan begynde at sende der blomster, så den klaser. Der er meget pænt. Ja. Er der noget kommet lidt senere, så man kunne tage frø? Ja. Er der meget skægt, at fandt en enkelt banan der? Ja. Og de skal have en vis alder, før de begynder at lave bananer. Ja, man kan også godt se, at du er en af de store af dem. Ja, netop. Er det en lille banan? Ali. Ja. Der kommer en fin banan der. Ja, der er. Og det er du plukket fra? Ja, det var det. Jeg kan se, at de bliver mere modne nu, men nu er det også en uges tid, siden det varer sidst. Ja. Og det er jo sådan, den gang har blomstret, ikke? Ja.